God dag og velkommen til dagens video. I dag vil vi præsentere den nye, ikke den her, det er faktisk den hernede, Leek Stereo 230 integreret forstærker fra Leek, som er en storebror til Leek Stereo 130 forstærkeren. Den kommer med lidt flere wattkræfter, og den kommer med en række opdateringer herunder MQA over USB og HDMI ARC, så du kan tilslutte dit TV direkte. Som sagt hedder den nye dreng i klassen Leek Stereo 230, og det er for at indikere, at det er en storebror til Leek Stereo 130, som er på 2x45 Watt i 8 ohm. Så får du her 2x75 Watt i 8 ohm og 2x115 i 4 ohm. Så det er en lidt mere slagkraftig forstærker, man får her. Den er også en del dybere, skal man lige være opmærksom på. Den er hele, hvad nu sidder der herovre, den er hele 42 cm dyb. Så hvis du har de der standard stereobænke på 40 cm, så mangler du lidt. Man skal lige op i et lidt dybere møbel for at have plads til den. Man kan selvfølgelig også vente den på siden, men det er bare lidt ærgerligt. Vi kan lige så godt starte på fronten. Der er Bluetooth indbygget. Nogle kimser af det. Jeg synes, det er super. Det gør, at du bare hurtigt og nemt kan komme til at spille noget musik, og om ikke andet. Altså, hvem holder ikke en fest, og så kommer der en og spørger, må jeg ikke sætte noget på. Det er bare dejligt nemt. Det er indbygget her. Så får du USB-indgang, som også understøtter MQA og DSD osv. Så får du en ARC-indgang, og det er altså HDMI-ARC, så det vil sige, at du kan tilslutte forstærkeren til dit TV, og så tænder den med tv'et, og du justerer volumen på fjernkontrol for tv'et osv. Og så får du altså god hi-fi-lyd ud i dine højttalere. Så har du en optisk indgang og en coax-indgang, så 2 digitale indgange. Og så har du 2 analoge SA-indgange, AUX 1 og 2, og så en fono-indgang med en MM-RIA bag. Så hvis du har en pladespiller med en MM-pickup, så kan du også tilslutte den her. Så fordi at det her jo er en retro-model, så har du selvfølgelig tonekontrol, som ellers er begyndt at udgå lidt på de moderne forstærkere, skal vi kalde det. Så du har baskontrol, og du har diskantkontrol. Men du kan altså også bypasse det med den her knap Direct, og så omgås du altså helt, hvad kan man sige, de filtre, der sidder bag her, så du får mere direkte signalvej gennem forstærkeren. Balancekontrol og til slut volumen, som er et motoriseret potmeter, så du vil se, hvis du bruger HDMI ARC for eksempel, at potmeteret der står og kører op og ned. Og også hvis du bruger fjernbetjeningen, der følger også fjernbetjening med, så retro er vi dog ikke. Og så kører det med op og stopper. Det er ikke sådan den er sådan lidt lækker. Det er ikke sådan en evighedshjul, som mange moderne forstærkere har. Det er et reelt potmeter, der sidder bag. Selvfølgelig en til at slukke knap. Dagrunder fronten. Bagpå er jo så bare det tilsvarende. Vi havde en fono-indgang til MM-RIA, eller til pladespiller med MM-pickup, 2 analoge indgange, og en pre-out til en subwoofer eller en effektforstærker, eller begge dele, hvad man nu kan finde på. Højttaler udgange, så har du digitale udgange, hvis du af en eller anden årsag gerne vil have det digitale signal ud. Det kan der være flere anledninger til, især fordi der er ARC i den her. Digital ind, coax og optisk, USB, som sagt understøtter MQA, den berømte HDMI ARC, update port, hvor vi ikke, og selvfølgelig 12 volts trigger til at tilslutte sammen med andre enheder, og strøm til sidst. Trigger kunne for eksempel være med en Leek CDT. Herovre. Ups. Således, så får man også CD-transport oveni, sidder ovenpå, forbinder med digital udgang og har også 12 volts trigger, så det hele starter samtidig, så får man sådan et lækkert kombo-sæt. Men som sagt, en stor opgraderet basse på den, dels var der opgraderet effekt, på den digitale indgangsfront er det også en bedre DAC, der sidder i. Det er en SS 9038, hvor i stereo 130 var det en SS 9018, mener det er. Det står ikke med noter, men lad os sige, det er sådan, det er. Og ellers er der ikke så meget at sige. Meget lækker, klassisk retroforstærker, uden så meget pis, så at sige. Der er ikke engang noget display, der forstyrrer dig. Det er bare den rene hi-fi lyd. Men det var alt for denne gang fra Hi-Fi Freaks. Vi vender nok tilbage næste gang med flere nyheder.